og så sætter vi CD'en på med Lotte Salling. De kan alle bevægelser til alle sange. Der er 20 sange er der faktisk på den her. Så går de bare i gang, og så tager de jo simpelthen bare fra enden af og står på et ben, eller står på ski, eller leger spraglemænd, eller hvad de nu gør. For de kan huske musikken og teksten, og så ved de lige, hvad der er for en bevægelse, der kommer til. Så bliver det koblet sammen. Og de gør det, at det næsten hver dag, de faktisk siger, de gerne vil høre den her. Så kan de stå i en time på stuen. Det med en kold klud. Hvad skal der bag i, eller hvad skal der foran? Og alle de her ting, og man kan føle sig sådan lidt kunstig, når man står og gør det. Men barnet synes jo bare, det er fantastisk, og man har den der 2-2, og man der er en, der står og snakker til barnet. Bog, som jeg har bestilt, der hedder Rams og Hop, så hvor der er en masse nye sange, hvor det husker lige det, som man laver. Og så hvis nu for eksempel, det er en god bog og sådan noget, ikke? Og kan man ikke få en bog på hver stue, altså der, man hører til, fordi man har én bog? Når vi er oppe og står, så kan det være, at man lige skal op og stå og lige bevæge sig lidt, ikke? Fordi du bliver lidt træt lige om lidt, og så lukker hjernen ned, hvis ikke vi bevæger an. Så man lige skal op og bevæge sig på et tidspunkt. Sådan er det også med børn. De får det også bedre, når de bevæger sig. Der bliver også sendt en masse endorfiner rundt i kroppen, når vi bevæger os. Så det gør også glæde at være fysiske, end når man bare sidder. Og der er mange forskellige slags biler. Ting, der slutter på bilen, hedder noget andet først. Så vi nuancerer sproget.